klokken. Jeg sidder her sammen med Maiken, og det er i dag 2. december, og anden afsnit af min julekalender. Jeg er ked af, at der er lidt rødt, og at jeg måske læser lidt, men jeg er bedøvet i sådan en helt anden side af mit ansigt. Jeg kan ikke rigtig mærke noget. Først så skulle jeg drikke en tår vand og en flaske. Så satte jeg den op til munden, som man plejer, og så løb det bare ned ad den ene side, fordi at min ene halvdel af mit ansigt reagerer ikke rigtig på min sådan kommando. Så det er lidt noget lort. Som sædvanligt, så skal jeg lave challenges om mandagen, men det har jeg simpelthen ikke haft tid til i dag, fordi jeg har været i skole, så i Forborg, tandlæge, og så i Odense, hvor jeg er nu. Vi er på vej til Vollsmose, fordi vi skal til middag hos vores veninde Sara, som bor derude. Vi holder os noget til middag hos Maiken, jeg, Stine, Signe, Christina og Sara, mine gode veninder fra min klasse. Så vi skal derud til Vollsmose, og det er slet ikke så farligt, og der er ikke nogen, jeg har sådan, der skal holde foredrag. Vi skal bare ud og hygge os rigtig meget derude. Så der bliver ikke rigtig nogen mandags challenge. Jeg tror, I får lov til at se lidt af, hvordan det foregår, når vi holder til middag hos. Det er ellers noget, som jeg faktisk har planlagt at lave til sådan en lille programserie, faktisk, hvor alle os, der har holdt til middag hos, der har jeg filmet. Jeg kommer til at filme, jeg har her på lørdag, hvor jeg skal holde til middag hos. Så det bliver også spændende. Hvilket tema jeg skal have. Så det glæder vi os rigtig meget til. Det gør jeg. Så det kan I også glæde jer til. Fordi det kommer også til at blive lagt ud på YouTube. Som ligesom når de holder til middag hos i tv. Bare uden 30 gamle afdankede reality-stjerner. Og det synes jeg jo er et udmærket byt for mine søde veninder. Det der ligesom skal ske, udover at vi skal herude og spise og hygge os. Så i den her video skal jeg også lige have fundet en vinder af den giveaway, der var i går. Hold nu lige kæft. Altså jeg er fuldstændig blown away. På de der, hvor mange timer det nu var, videoen var op indtil kl. 12, ikke? Der er noget, der er kommet næsten 4.000 kommentarer, 4.000 deltagende kommentarer. Og i dag er videoen blevet set omkring 12.000 gange. Altså, I er bare virkelig på den her julekalender, og det er awesome. Fordi jeg har ikke været aktiv på YouTube i ret lang tid, så jeg slet ikke regnede med, at der var nærmest nogen, der kiggede med længere. Så det er virkelig fedt, at I gør det. Men vinderen af Yorty, den udnævner jeg lidt senere, når jeg har fundet en tilfældig vinder, fordi det er jeg jo nødt til, når der er så mange kommentar. Men det var lige sådan en update nu, og så det næste, I kommer til at se nu, det er nok, hvad vi laver ud til middag hos Sara. Sitting here all alone, watching the snow fall. Røde vinkumibamser. Så må vi lave blå pølse. Vi skal lave spritbamser i dag. Hvad fanden er det? Ja. Spritbamser. Spritbamser, det er, hvor I tager. Skal jeg fortælle det til kameraet? Ja, det synes jeg. Okay, det er, hvor I tager en pose vinkumier, vodka, en skål, vinkumi, vodka, bum, ind i fryseren. Så skal det bare lige stå et par timer. Bliver man så fuld af at spise vingummierne? Ja, du bliver, og det kommer så meget bag på dig, for du sidder bare og jeg sidder bare og kyler vingummier i munden, og lige pludselig så bliver du bare... Ej, hvor sjovt. Ej, det skal vi prøve. Hej igen, Blanc. Nu har I lige set lidt af vores til middag hos ude hos Sara. Det var mega lækker mad, hun havde lavet. Sindssygt lækker. Det smagte super godt, og ingen problemer i Vollsmose. Det var slet ikke så slemt. Der var ikke noget. Der var ikke nogen dæk der. Der var ikke nogen noget som helst. Eller det var der måske, det ved jeg ikke. Men det gik fint det hele, så I kan bare tage den med ro, eller hvad med at være så bange for den del af Odense, for det er faktisk ikke så slemt. Ja, udmærket del, så har han en god beliggenhed. Ja, så det synes jeg, der sådan set. Det er ikke et dårligt ord at sige om det. Og nu skal vi hjem til Maiken. Jeg skal sove hos hende i dag, fordi at hun bor i Odense, og jeg bor i Forborg. Jeg gider ikke tage til hjem nu. Og den her julekalender, jeg er i gang med at filme nu, og er ikke færdig med julekalenderen nu, og klokken den er lige præcis 23.00. Så man kan sige, at jeg på mange måder starter lidt skidt ud her med en 2. december, som jo altså er lidt for sent på den. Det kan jeg godt se, at det ikke er så godt. Men det skal jeg nok love at rette op på. Nu kører vi lige hjem til Maiken, og så finder jeg selvfølgelig lige en vinder af den der, første adventskonkurrence, som der jo var i går, hvor... Ja, hvor der er en, der får lov til at vinde en gang Tiny Tea og en gang Hurt Tea, så det skal nok blive spændende. Men det skal Maiken lige hjælpe mig med at finde her, så vi finder en helt tilfældig vinder, når vi kommer hjem. Så se med. Jeg sidder inde på YouTube og har indlæst alle kommentarerne og bare scrollet nu her. Så nu begynder jeg at scrolle, Maiken, og så siger du stop. Okay? Ja. Og klar? Ja. Nu. Stop.
Okay. Det er Julie Semper. T'en er fra Jorti. Det er rigtigt. Hun har svaret rigtigt på spørgsmålet, og det er overraskende, for der er faktisk nogen, der har svaret forkert, hvilket jeg slet ikke forstår, fordi der står Jorti på alle pakkerne, og jeg siger Jorti sygt mange gange i videoen, men det er så, man tager det. Der er nogen, der har misforstået lidt af Tiny T. Men Julie Semper, det hedder du, jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Jeg får lige til at stå med bogstaver, så I ikke er i tvivl. Du skal lige skrive en e-mail til johannekohlmann@hotmail.dk. E-mailen den står i beskrivelsesboksen. Og så sørger jeg for at få din adresse og få sendt teen til dig. Og igen, så beklager jeg, at videoen den kom så sent, men det skal nok blive anderledes resten af december. Så vi ses i morgen, og fortsat god 2. december, de sidste 28 minutter, der er tilbage af den. Hej hej!